Hej folkens. Læg dig lige nedefra. Velkommen til 10 subscriber chilismagning. Jeg havde lovet, at når jeg fik 10 subscriber, så er der chilismagning. Og det skal vi så gøre nu, far. Det skal vi. Skal vi bare gå i gang med et stykke hver? Du starter. Yes. Du Velbekomme, skal tage det store stik, jeg vil tage det lille. Så tager jeg den her. Jeg er sådan rigtig tyk lidt på det, så man rigtig kan fornemme. Er det stærkt? Ja. Det er frisk. Ja. Ja. Det er ikke sådan udholdeligt stærkt. Det er sådan tilpas. Skal vi tage en mere? Skal vi tage en sidste også? Nej, vi skal en tør mere. Smager altså godt. Det er sådan... Smager starten af peberfrugten, men Det er så sådan bliver det bare stærkt. sådan en god mellemstærk. Ja. Stærk chili, den her. I start. Det er ikke en jalapeno. Men den var rigtig god. Så tak for nu. Skal vi ikke tage den sidste? Yes. Skal vi sige, det var det?